Det næste vi skal til, det er at tilføje begivenhedslyttere til vores knapper herover, til plusknappen, til minusknappen, til divisionsknappen og til gangknappen. Og for at gøre det, så skal vi have fat i dem, og det har vi jo allerede valgt at her, minus og divider og gangknappen. Så de her 4 knapper vil jeg godt tilføje begivenhedslytter til. Vi har allerede arbejdet med begivenhedslytter hernede, at eventlisten hedder den, til inputfeltet 1, og det var et typen change, den her begivenhedslytter. Så nu skal vi gøre noget lignende her. Så jeg smutter op, og så snupper jeg en button at, og den skriver jeg et punktum efter. Så får jeg en udvalg af forskellige muligheder, jeg kan tilføje til, jeg kan bruge i forhold til den der knap. Men jeg ved, at den starter med add, og bare det jeg skriver A, så giver den mig min add-event-listener. Trykker Enter, skriver en parentes start og en parentes slut. Den her begivenhedslytter, den kan modtage en information om, hvilken type af begivenhed det er, vi gerne vil arbejde med. Så jeg skriver en dobbeltblinger, og herinde der skriver jeg klik, fordi det er klikbegivenheden, jeg godt vil have fat i. Derefter rykker jeg over på den anden side, skriver et komma, fordi det er det næste parameter, som funktionen skal arbejde med. Og det næste, den skal vide, det er, hvilken funktion den skal udføre. Og her har vi forskellige muligheder på at angive, hvilken funktion det skal være. Den ene, det er at angive et navn på en funktion, der findes i forvejen. Lige nu har jeg ikke nogen, men nu finder vi bare på en, for eksempel handle click for eksempel. Handle click, ja, lad os bare kalde den det. Og det er sådan set nok. Bortset fra, at vi skal lave en funktion, der hedder det. Så vi laver en funktion hernede under. Handle click, parentes start og slut. En krølleparentes start og slut. Og nu har vi en funktion, der hedder handle click. Denne funktion kalder denne funktion nedenunder. Nu kan vi lige prøve at teste den med console log. Ja da, sådan der. Og når vi går over på vores udviklingsværktøj herover og kigger, og går hen og klikker på plus, jamen så skriver den ja da. Så der er hul igennem. Jeg gør det mange gange, sådan der. Så det var en måde at gøre det på. Men der er tit flere måder at gøre det samme på. Nu udkommenterer jeg lige det her. Fordi, nu tager jeg lige en kopi af den her. Det her, det er på en måde, kan man sige, den lange måde at gøre det på. Men der findes mere kortfattede måder. Så i stedet for at skrive en navngiven funktion, som jeg har her, så kunne jeg også herinde skrive en unavngiven funktion. Jeg siger, at jeg vil gerne have en funktion. Den funktion har ikke noget navn, men den udfører, hvad der er mellem krølleparentesen start og slutning herinde. De her to. Så splitter jeg den op, laver igen en console log. Ja der igen. Går over og klikker på mit plustegn herover. Og nu skriver den ja der igen. Og det kan jeg gøre mange gange også. Så det her, det var en anden måde at gøre det på. Jeg kunne i øvrigt også måske lave det en lang linje, hvis jeg ville. Bare fjerne semikolon her. Nej, den vil have den ned på en ny linje, og det har noget at gøre med mit udviklingsværktøj. Skidt om det. Så er der den tredje måde, fordi den her kan gøres endnu kortere, og lad os se, hvordan det fungerer. Jeg tager en kopi af den. Så i stedet for at skrive function her, så kan jeg sådan set slette det, men jeg tror, de sletter alt sammen til at starte med. Sådan der, og så har vi tilbage til parentes start og slut. Jeg kan skrive en parentes start og slut, så jeg sletter så at sige det her keyword function her, men jeg vil bevare den her sådan parentes start og slut. Derefter så har jeg et lighedstegn og en pil,
Og så har jeg min krølleparentes start og slut. Jeg vil lige prøve at lade den være her et øjeblik. Så det her, alt det her, undtagen selvfølgelig console log, den kan vi lige prøve slet bare for at sammenligne med, hvordan det ser ud kortfattet. Så det her bliver erstattet med det her. Altså det her bliver erstattet med det her. Men det er præcis det samme. Og det kan jeg jo sagtens komme her og sige, men lad os lige prøve at teste det. Det samme, siger jeg. Men nu prøver vi at teste. Der er ikke nogen console log på nogle af de andre, så det er den her funktion, vi tester. Eller er det ventelisten, vi tester. Så jeg går herop og trykker på plus, og ja, så sandelig det samme. Så her har vi 3 forskellige måder at gøre præcis det samme på, når vi opretter begivenhedslyttere. Og det er bare sådan, at jo mere man programmerer, desto mere man skriver tekst, desto mere glad bliver man for de her kortfattede måder at gøre tingene på, fordi så sparer man kode, og man udvikler hurtigere. Men vi kan, alt efter smag, så kan man holde sig til den øverste her for eksempel. Den er måske mere sigende, hvad det er, der foregår. Jeg tror, at jeg vil... jeg tror faktisk, jeg vil holde mig til den nederste her, fordi den er mere kortfattet. Men nu har jeg vist de 2 andre her. Så dem tager vi lige og udkommenterer et øjeblik her. Og jeg tror, jeg rykker dem ned i bunden, for de står lige og støjer her, synes jeg. Og der så er de ude af min synsvinkel på nuværende tidspunkt. Okay, så jeg har oprettet en begivenhedslytter på at, og nu skal jeg også oprette en på minus her. Så jeg snupper den her minus inputfelt, punktum igen, og at, parentes start og slut, begivenheden igen, klik. Og derefter har jeg min unavngivende funktion, en lighedstegn, en pil og en krølleparentes start og slut. Og jeg glemte noget, og det er rigtig fedt, at den fortæller mig det. Jeg glemte nemlig herhenne at angive et komma. Komma betyder, at nu kommer der et nyt parameter, som funktionen skal arbejde med, nemlig det herhenne, som er en funktion. Det første var, hvilken begivenhed det var, jeg arbejder med, eller funktionen skal bruge, og det næste er, hvilken funktion den skal udføre. Okay, og for god ordens skyld, man kan se, det bliver ret kortfattet her, så kunne jeg være, jeg ved ikke hvad, jeg kunne lave en kopi af det, men jeg tror faktisk, jeg skriver det hele en gang til. Så button divide, at event listener, parentes start og slut, og det var en dobbeltplinger her. Jeg kunne i øvrigt bruge enkelte plinger. Det er lige så godt her. Og derefter en unavngiven funktion, som udfører det, jeg godt kunne tænke mig, og en krølleparentes start og slut. Gemme. Og i øvrigt så kunne jeg se, at den her enkelte plinger blev rettet til dobbeltplinger, og det har noget at gøre med mit udviklingsværktøj, der er sat til, at det skal være dobbeltplinger her. Okay, så mangler vi kun multiply button her. Gør vi det samme igen. Add event listener, parentes start og slut. Dobbeltplinger, klik, derefter komma og en unavngiven funktion. Lighedstegn, større end tegn, krølleparentes start og slut. Okay. Så nu har jeg begivenhedslytter på alle 4 knapper. Og hvis vi går ind i add-knappen her, så kunne jeg godt tænke mig at vide, når jeg klikker på plus herover, så vil jeg gerne vide, at der er klikket på den. Fordi jeg skal vide det, når jeg lægger de her 2 tal sammen og trykker på submit, at det er plus-knappen, der er trykket på. Fordi at den skal udregne plus, når jeg har trykket på det her. Og til det formål, der kunne jeg lave en variabel. En variabel er jo den her skuffe, jeg kan åbne op og kigge ned i. Og det har jeg sådan set brug for
fordi jeg skal bruge viden om, hvilken knap der er blevet klikket på senere hen i programmet. Så jeg opretter en variabel her. Hvad skal vi kalde den for? Måske noget, nu tror jeg, type of click for eksempel. Og den er udefineret til at starte med. Så jeg sætter den ikke til noget, det kunne jeg egentlig godt have gjort, men nu er den bare undefined. Og hvordan kan jeg være sikker på det? Det kunne jeg ved at bruge en console log. Og så kunne vi lige console log den her ud, gemmer. Og vi kan se over i udviklingsværktøjet herover, at der står undefined. Så det er ligesom den udgangsværdien på den. Det er øvrigt en type, den har jeg snakket om tidligere. Undefined er en type. Ligesom tekst er og tal er. Godt. Nede i min plusknap hernede, der kan jeg så sige, okay, min type her, den vil jeg gerne sætte. Min type variabel. Så den sætter jeg lige. Undskyld. Det kunne være noget tekst, for eksempel at, bare for at gøre det nemt. Og det kan jeg gøre præcis det samme nede i den næste knap hernede. Det skal selvfølgelig være minus. Og den næste her igen. Og der sætter vi den til divide. Divide, sådan der. Og så har vi bare den sidste her. Og der sætter vi den til multiply. Sådan der. Så nu har jeg en form for, altså, jeg har knapper på, de forskellige knapper, altså plus, minus, dividere og gange, og jeg har en mulighed for, eller jeg har en form for tilstand, at de knapper kan være i. Den lagrer jeg op i den her knap heroppe. Okay. Når jeg har trykket på at-knappen, så vil jeg gerne lægge to tal sammen. Så jeg vil gerne have en funktion til at lægge to tal sammen. Så hernede, der opretter jeg en funktion. Den kalder jeg for at, parentes start og slut, krølleparentes start og slut. Denne funktion skal modtage to værdier, nemlig tal 1 og tal 2 hernede. Så jeg kunne kalde den, ja, lad os gøre det simpelt. A og B for eksempel. Jeg er lidt dum. Den skal lægge A og B sammen. Så A plus B. Det er sådan set meget, meget simpelt. Og så tænker man nogle gange, hvorfor overhovedet lave en funktion til det? Men det er bare noget med, at vi indkapsler tingene her og gør det nemt at bruge andre steder. Den her funktion skal ikke kun lægge dem sammen. Den skal også returnere dem ud af funktionen igen. Og for at gøre det, jeg kunne gøre det på flere måder, men jeg kunne se at resultatet her lige med en variabel, res for eksempel. Og derefter kunne jeg lave et linjeskift og skrive return. Return res, sådan her. Okay, hvad foregår der her? Lad os prøve det af. Så oppe i vores klik-knap heroppe for eksempel, prøver vi bare på at gøre det sådan, altså vi siger, jeg kalder funktionen at med to parametre. Nu har jeg ikke taget noget som helst værdier herover fra, det er egentlig bare for at teste det. Og det kunne være for eksempel 2 og 5 for eksempel. Jeg ved, når de bliver lagt sammen, så bliver det 7. Den her sådan, funktion, den returnerer jo mit resultat hernede. Og hvordan griber jeg så det resultat igen? Og svaret er, at vi kan lægge det ind i en ny variabel. Den kan vi også kalde for res her. Fordi at den her variabel herinde i den her funktion bor herinde, så er der har den det, man kalder for lokal virkeområde eller local scope. Og det vil sige, at den er kun defineret herinde.
Så hvis jeg opretter en ny variabel inde i den her funktion, så har den også local scope, og den her har intet at gøre i princippet med den her variabel herinde. Og det er en smart måde, at man sikrer sit program mod for eksempel, at man clasher med navngivningen. Okay, nu vil jeg godt have udskrevet mit resultat, så jeg skriver console log res, sådan der. Og nu bliver det spændende. Så jeg går hen og klikker på min add-knap, min plusknap herhenne, klik, og så får jeg udskrevet 7. Og det var jo lige præcis det, jeg forventede, fordi 2 plus 5, det er 7. Og som sagt, jeg kunne jo godt have lavet præcis det samme herinde, men jeg kunne godt tænke mig ligesom at få adskilt tingene. Dels på grund af det her med, at variabelnavne, at det hurtigt clasher, og dels på grund af, at jeg kan genbruge den her funktion i andre sammenhæng. I øvrigt, så sådan en form for funktion det her, det er en simpel funktion. Og det er den, fordi at den modtager nogle værdier, og det den returnerer i forhold til det, man putter ind i den, vil altid være forventeligt det, den returnerer. Og den påvirker i øvrigt heller ikke noget som helst synligt herovre i HTML'en, så derfor kalder man den en simpel funktion. Man kan altid være sikker på, at i forhold til det, den skal gøre, nemlig lægge 2 tal sammen, så vil den gøre det og returnere resultatet, og intet andet. Så det er en simpel funktion. Okay, nok om det. Jeg tror lige, jeg udkommenterer det her et øjeblik, sådan der. Nu vil jeg gerne have 3 funktioner mere, nemlig tager en kopi af det her. Jeg vil gerne have en minusfunktion. Og minus, den skal selvfølgelig sige a minus b, sådan der. Og allerede nu tænker jeg, at det her det kan faktisk godt gøres lidt mere simpelt. Så det her med at lægge resultatet ned i en variabel, der hedder res her, og derefter returnere den, det kan vi godt gøre bedre. Så jeg sletter lige det her et øjeblik, går op og sletter variablen her, og så skriver return her i stedet for. Sådan der. Og væk med lighedstegn. Sådan der. Det er præcis det samme, som der stod heroppe, men nu har jeg en linje i stedet for 2 linjer. Og det sparer mig altså noget kode, og hurtigheden i forhold til hvor hurtigere koder bliver nemmere, eller bliver hurtigere. Til gengæld kan man sige, at det heroppe er måske nemmere at forstå, fra hvis man ikke lige har set det andet før, i forhold til det her. Men det er det samme. Godt, jeg tager en kopi af den her. Og så havde vi divide tilbage. Og divide er selvfølgelig mit dividertegn her. Og så mangler vi bare gange. Multiply. Og et gangetegn her. Sådan der. Så opretter alle de her 3 simple funktioner. Plus, minus, dividere og gange. Jeg synes, der var et eller andet. Nej, det var fint nok. Okay, lad os sige det er nok for den her gang, så går vi videre i næste video.